Hverdagen og virkeligheden for det danske mindretal er jo, at vi er placeret i et tysk flertalssamfund. Altså en dansker, der bor i Danmark, bliver ikke, når han eller hun træder ud af hoveddøren, udfordret af et andet sprog eller en anden kultur. Men det gør vi. Når jeg åbner min hoveddør, så træder jeg ind i det tyske flertalssamfund, og det styrker selvfølgelig min bevidsthed om, jamen jeg er så dansk i Sydslesvig, og min nabo er tysker i Landesteil Slesvig. Jamen, en meget væsentlig udfordring, det er jo, hvordan kan vi fastholde en klar målsætning om at være danske i Sydslesvig, samtidig med, at vi lever i det 21. århundrede, som jo på godt og ondt er en globaliseret verden, hvor vi jo også oplever overordnet en kulturel ensretning. Den form for globalisering, vi oplever via medier og via den kulturelle udvikling generelt, går jo i retning af at minimere forskelle. Vi kommer til at ligne hinanden mere og mere, og det er en tikkende bombe i forhold til et mindretal som det danske, som jo netop kæmper hver dag for at fastholde sin egen identitet. Når man har et bindestregsfænomen, så er det jo som regel, fordi man ønsker at ligestille to begreber i et fælles begreb. Og når man taler om en dansk-tysk identitet, så signalerer man, at jamen, vi har godt nok en dansk platform, men den er ligesom meget tysk-orienteret, og det er vi sådan set også tilfreds med. I grænselandet kan vi ikke undgå en dansk-tysk identitet, så det må vi ligesom også bevidst arbejde udefra. Det er det, jeg ligesom læser ind i det begreb. Og det, jeg så anfægter, det er, jamen hvis vi arbejder med et dansk-tysk identitetsbegreb, så siger al erfaring, at over tid, så vil det tyske tage over. For det tyske jo netop er repræsenteret ved flertalssamfundet. Og da vores situation er den, at vi som mindretal skal gøre en særlig indsats for at stimulere det danske, så nytter det ikke noget at ligestille det tyske samtidig med, i og med, at det tyske det jo netop er til stede via flertalssamfunds værdier og sprog og rammebetingelser. Og derfor siger jeg, at hvis vi arbejder med et dansk-tysk identitetsbegreb, så er risikoen meget høj for, at det tyske lige så langsomt tager over, fordi det er til stede massivt, og det vil udvikle sig til, at der er gæret lavest, og det vil simpelthen bevirke, at det danske mindretal risikerer at blive assimileret i det tyske samfund, og det er jo ikke opgaven. Det er ikke der, hvor rejsen skal gå hen, ifølge vores foreningers definition af, hvilken modsætning vi har. Så på den måde er det en trussel, hvis vi ikke er os det bevidst. Selvfølgelig er vi også præget af tysk sprog og kultur. Det er jo indlysende. Det er jeg også. Men jeg er født ind i det danske mindretal, og andre har valgt det danske mindretal, fordi man vil det danske. Og det vil sige, at det er der, vi skal lægge vores kræfter. Det er der, vores udfordring ligger. Og det er også der, vores mission skal komme til syne.